Velkommen til den her video. Jeg er taget en tur til Skamlingsbanken, som ligger omkring Kolding. Det er en gratis oplevelse. Skamlingsbanken, den er kendt for de møder, som fandt sted i midten af 1800-tallet til fordel for den danske sag i Sønderjylland. Lad os tage ud og kigge på det. Husk at abonnere, husk at subscribe, kommentere og gerne like den her video. Så lad os da lige se, hvordan det ser ud. Det er jo en fantastisk udsigt heroppe. Hvis man kigger på den her støtte, som er her på toppen af Skamlingsbanken, så er den 16 meter høj. Og jeg ved ikke, om man kan antyde, men den ser lidt ramponeret ud. Og en story bag det er, at i 1863 så blev den rejst, og i 1864 der blev den sprunget i luften af preusserne. Og i 1866 der blev den samlet igen og stillet op. Og det kunne man kun gøre, fordi at mange af de her landmænd, som boede rundt omkring Skamlingsbanken, de havde gemt de her granitsten, som er var. Så derfor så kunne man egentlig samle den igen. Der blev holdt en masse møder i midten af 1800-tallet til støtte for den danske sag her i Syd- og Sønderjylland. Vi mistede jo Syd- og Sønderjylland i 1864 efter slaget i 1864. Og vi fik det først tilbage i 1920, men lad os da lige gå lidt nærmere og kigge på den. Og her står det blandt andet, sprængt af preusserne 21. marts 1864 og rejst igen i maj 1866. Nu kigger jeg op, den ser noget, kommer ned ud. Og hver af de her personer, der er rundt omkring, det er nogle personer, som har haft betydning for Skamlingsbanken. Var det blandt andet det her, der, ham her, han havde købt nogle tønder land for at kunne oprette Skamlingsbanken her. Så minde om den danske sag, forkæmper i Slesvig. 113 meter, det er Syd- og Sønderjyllands højeste punkt, det her. Og så har vi Laurits Skau. Og hvem er Laurits Skau? Jo, det var en fremtrædende person, som faktisk kæmpede for de danske interesser og for det danske sprog her i Sønderjylland. Han levede jo på en tid, hvor det var, at Danmark, de mistede landet til Tyskland, til preusserne. Og han kæmpede simpelthen for, at vi her i området, eller man i området, kunne bevare det danske sprog og de her interesser. Så han var en vigtig person. Og nu er jeg på vej herned til det næste sted, hvor man kan se. Laurits Skau, der går han igen. Ordet. Og så de danske løver. Juli 1844. Og så videre. Og det her, det er jo en kæmpe talerstol, som var, hvor blandt andet Laurits Skau har stået og talt til tilhørende, som stod hernede og nok også har siddet op af siderne her. Så, og her har vi så trappen op til. Og så har han jo stået og talt til alle sider. Og der har siddet nogle prominente personer nok her måske. Jamen, det var så den video. En gratis tur til Skamlingsbanken, et historisk sted her i Syd- og Sønderjylland. Så hvis du gerne vil have en flot natur og en historisk oplevelse, så er det helt klart et sted, du skal tage hen. Og så er det endda gratis.
Tak fordi du kigger med på kanalen. Det er jeg rigtig glad for. Husk at abonnere på kanalen og del og kommenter og like kanalen her. Og hvis du gerne vil se lidt mere fra mig og hvad jeg ellers har, så der er lidt over 100 forskellige videoer, så klik her rundt omkring. Så tak fordi du kiggede med. Hej.